Tilde. Hej, Tilde. Har du slået nogle gamle damer ned på det sidste? Ej, jeg er et par stykker. Hvad med dig? Ikke rigtigt. Jeg har brugt alle mine penge på flødeboller i stedet. Der ligger der en bank lige deroppe. Skal vi så ikke bare røre den? Altså den op? Ja. Jo, det kan vi godt. Kom. Er du klar? Ja, lad os gøre det. Sådan nu. Hænderne op eller rygsækkerne ned. Pengene i posen. Nej, ellers tak. Ej, kom nu. Helt ærligt, please. Hallo. Nej. Ej, seriøst. Seriøst? Ellers er du dømt bananasplit. Okay, jeg skal nok. Hallo, er det politiet? Bananbanden har slået til igen. Banden! De banditter! Høj! Efter dem! Afsted! Ærlig! Efter dem! Efter dem! Ærlig! Se! Fanden blev... Ja! Er det der? Banditter! Lav lygtepenge. Jeg er postkassen. Ja, jo. Hvor er det hen? Hvor er det hen? Vi kører! Kør efter dem! Kør efter dem! Kom nu! Go! Hvor er de? Jeg tror, vi skal fra de der dumme politibetjente. Jeg tror, du er ret i. Prøv lige se. Ja, jeg synes altså, at jeg skal have de fleste. Det var jo min idé. Nej, jeg skal have flest, fordi jeg har brugt alle mine penge på flødeboller. Ej, Jo, nej, jo, det turde du. jo. Jeg slår dig ihjel, hvis du ikke giver ham. Nej. Jo. Det var godt, jeg slår bag i bilteksten. Så kan jeg slive i sus med alle de penge, jeg har fået mig.